Hvis man har en webshop, og man har brug for nogle varer hurtigt, så vil jeg klart anbefale at tage fat i Jagodan. Y-Design er en B2B-virksomhed, som har egentlig 3 ben at gå på. Vi sælger firmagaver, vi sælger reklameartikler, og vi sælger profiltøj. Hvis jeg lige skal fortælle lidt mere om de 3 ben, så har vi firmagaver. Det kunne være julegaver, det kunne være påskegaver, eller det kunne være en sommergave til de ansatte. Reklameartikler, det er drikkedunke med logo, det er bolcher med logo, det er pastelæsker, kuglepenne og you name it. Profiltøj har vi jo både til sportsklubber, og vi har skjorter og poloer til virksomhederne. Blandt andet til DHL-stafet. Det kan være sportsklubber, som køber deres fodboldtøj, og det kan være virksomheder, som køber deres skjorter, poloer og t-shirt med logoer. Da vi begyndte at handle hos Jagodan, var det jo fordi, vi manglede en leverandør, som havde en nem og overskuelig webshop, hvor vi kunne finde de produkter, som vi ledte efter. Og det var papkasser, det var tape, det var bobleplast, bølgepap og en masse produkter i den stil. Og når man først lærer Jagodan at kende, så ved man også, at de er hurtigt til at få pakket deres varer på lageret. I rigtig mange tilfælde så kommer det faktisk dagen efter, du har bestilt. Og specielt hos os i de her højtider med jul, så har vi brug for en leverandør, der kan levere varerne hurtigt. Det vi er ret glade for ved Jagodan, det er, at vi har en B2B-platform derinde, hvor vi kan logge ind, vi kan gemme vores favoritvarer, vi ret nemt kan køre igennem bestillingsflow, hvor vi kan betale med dankort, vi kan bestille en faktura, hvad der passer os bedst. Og så synes vi altid, at de er hurtige til at svare på deres kundesupport på chatten, og ellers så ringer vi også og forstyrrer dem en gang imellem. Og der er de også super søde. Det vi handler mest ved Jagodan, det er gavepapir, da vi lægger meget vægt på at pakke vores julegaver ind. Vi køber også custom-made sløjfer i de farver, som vi føler passer til gavepapiret. Og så køber vi deres silkebånd også til indpakning af gaver. Og der har de så mange farver på deres webshop, så der behøver vi ikke gå ind og lave noget custom. Hvis jeg skulle modtage en gave, så vil jeg gerne have den pakket ind. Så vi bruger ret meget krudt og ressourcer på at pakke vores gaver ind, og så vil vi gerne have, at det ikke ligner noget maskinearbejde, men det er forskellige papir, det er forskellige gavebånd, og det er forskellige sløjfer. Altså jeg synes, man skal give Jagodan en chance og ind og kigge på deres hjemmeside. Jeg synes, de har alle de produkter, som du skal bruge, hvis du sender varer. Så hvis man har en webshop, og man har brug for nogle varer hurtigt, så vil jeg klart anbefale at tage fat i Jagodan.